En gang om året, det var jeg rigtig sej. Det, hvis jeg vandt olympiaden. Matematik-olympiaden. Og det har jeg skrevet en rap om. Jeg gør et stort nummer, uden mig selv. Jeg bruger ikke den lille mand i en store tabel. Mine briller siger, jeg vil brillere. Jeg har ikke brug for venner, jeg kan integrere. Jeg er en afhængig variable, en algebra-sniffer. Jeg er fandens god til tæt, kan man lucifer. Jeg summer op som en akrebin. Jeg bliver ramt af Amos pige. Min perfekte logaritme kører uden sniksnak. Mit indre ur siger matematik, tak. Matematik, tak. Matematik, tak. Tik, tik. Tak. Jeg er ikke god formel. Jeg giver resultater. Pythagorasende i alle formater. Kig på evidensen. Brug intelligensen. Så har du aldrig mere problemer med potensen. Jeg gør en god figur. Inden persona. Mine kurver flaller ud som corona. Tiden er kommet. Jeg skal plusse. Bim bam busse. Nu skal de kusinusse. Min perfekte logaritme kører uden sniksak ved indre ur. Siger matematik tak. Matematik tak. Matematik tak. Matematik tak. Tik tik tak. Geometri, det kan du regne med. Trigonometri, det kan du regne med. Skyer, det kan regne med. Usynlige venner, dem kan jeg regne med. Matematik, tak. Min perfekte logaritme kører uden sniksnak. Matematik, tak. Tik, tik, tak.